Om fælderen, om man skal vælge musikbranchen, det, jeg synes, vi skal lige lade det stå lidt åbent endnu, men jeg synes, han er godt på vej. Jeg synes, du gjorde det rigtig godt her. Ja, helt klart. Men, altså, 1, 2, 3, 4, skygge. Rytmik, det er jo simpelthen, det er gud i musik, ikke? Det, du skal ligge lige på beatet. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3, 4. Og så skal du på 1, ikke? Ja. Ja, det må jeg kunne huske. Altså, 1, 2, 3, 4. Ja, okay. Skygge. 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 1, 2, 3, 4. Det er ligesom at stå på 5 meter ved dem og hoppe ind, ikke? Ja, det er lige det, man kan ikke helt finde timing. Hvad, skal vi prøve? 15, 30, 40, ligesom i tennis. Så tror jeg, kan det bedre. Og så juice. Og juice, der hopper ind. 15, 30, 40, juice. Kan du se? Meget bedre. 15, 30, 40, juice. Skygge, solcreme, solcreme, hat. Skygge, solhat, solcreme. Er det helt skævt? Den er der ikke helt, vel? Okay. Yo!